Man kan få en forholdsvis billig bådferie, så man er ved at udnytte Tivolis turistattraktion bådene. Man går ud og lejer sig en båd, så kan du sejle rundt så langt, som du vil. Flere døgn, flere uger. Og stadig være tæt på civilisationen. Det er perfekt. Kom op igen, oven i vand der. Kom op nu. Ja, kom bare op. Kom op. Så det er bådferie i Tivoli. Ved omgang, men fortrinligt var det kystvagten. Var der med det samme, da jeg kom i problemer og faldt i det 30 cm dybe vand. Men det var fantastisk, jeg fik læst avis, jeg fik drukket en dejlig kop mokka og nu er det dejligt vejr, så God bless både i Tivoli.